alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi ned og lege på legepladsen. Herovre ved min kusine Saga. Ja. Og det her, det kommer ellers bare til at blive en hyggelig video. Ja. Ikke også, Saga? Ja, det bliver det. Kom nærmere med. Ja. Og i øvrigt, vi er på løbehjul. Ja. Så det er lidt, lidt svært for os. Undskyld, hvis jeg ser lidt grim ud. Det er fordi, det bomber så meget. Ja. Måske kan I ikke se mig, det er fordi, jeg kører foran. Skal I have et klip af hende? Ja. Inden vi lige er derovre. Kom herover. Så her. Og så er vi ellers bare videre. Ja, så videre. Er det nøjeren her? Ja. Det er faktisk lidt nøjeren her. Vi blev hacket. Kom. Hvad vil du? Hvad vil du? Der er ikke nogen sokker eller noget på. Prøv at se her. Ej. Lille mig. Det er en morder! Det er en morder! Det er en morder! Det er en morder!